Ja, vi skal ikke tæt på. Du skulle da blive en halv, hvad sker der? Ja, nu er det ikke at tørre mine øjne. Prøv at lukke øjnene så. Jeg ved ikke, om mine hænder de også er fyldt med kanel med. Prøv at kigge. Nita. Ja, du har et billede af mit øre også. Jeg er ret så sikker på, at den er pænt fyldt med kanel, men jeg kan ikke høre en meter på den. Jeg prøver. Og hvem har så den øl? Prøv lige at hoppe, og så ryster dig imellem. Brian, gør sådan her. Kanel i øjnene. Brian. Er du der med vand? For jeg er med kanel! Okay. Vi skylder dig. Nej, Brian, det er jo for at skylde dig af. Gemte du lidt til mine hænder? Niklas, du må ikke svare. Jeg har 30 sekunder tilbage. Der er ikke mere nu, nej. Jeg har kanel på tænderne, mand. Det her, det er kraftedeme klamt deroppe. Er der mere? Ej, Så Brian, du vil have det godt, vi holder videre fest nu. Du må ikke komme ind her. Du lukker du munden. Olli, du kan ikke snippe kanel. Lad nu være med det der. Læg nu godt bag. Det kommer resten, du tager ikke læg nu bag over munden. Nej, jeg skal ikke rigtig søge. Niklas! På med det! Jeg har rifter i øjenbrynene nu. Ikke i øjnene, så lad være med at gøre det i øjnene. Niklas, vi mangler bare det vigtigste sted. Hvis du trækker ud den vej. Ja, Brian har pisset i bokseren. Det er jo galt i hovedet, dreng. Niklas. Stefan. Du er en idiot. Mette trøjen. Niklas, du kan vente dig. Mette. Nå, så er det fint. Lad os gå ind. nej, har du taget billeder lige på? Nej, de skal ikke lave den til billeder. Nej, Ej, hvor du behageligt der, men det sviger af helvede til. Du røg lige over på mig. Kan vi gå ind nu? Jeg skal ind og vaskes. Du må ikke komme ind. Brian, du skal have det tøj der af, nu går ind. Bare gå ned i garagen. Chippendales! Woo! Ikke så en dansk udgave, der prøver på det. Af med det hele. Nu lige komme ind i garagen. Så bliver det pissekoldt der. Min trøjen er gennemlæst, så jeg skal ind nu, ellers så er jeg syg i morgen. Så er det nu.